Middelfart Sparkasse var igen rammen for Montmartre. Det specielle ved Montmartre er, at du kan her stå og kigge kunstnerne over skuldrene. Birgit Maug, du er jo formand for de her vestfynske kunstnere, er det ikke rigtigt? Jo, det er det jo. Kan du fortælle lidt om, hvem er I egentlig? Jamen, vi er en forening, der dækker Middelfart og Assens Kommune ja. Med 92 medlemmer. Det var nogle stykker. Ja, og den har eksisteret siden 2005, hvor vi startede foreningen med 13 medlemmer. Mm. Og det er så stille og roligt vokset sig til de der... Ja, stille og roligt. Det er da vokset meget, må man ja, sige. Ja, det må man sige. Hvordan kunne det være, at I fik ideen til at starte? Jamen, vi var jo nogle entusiaster, der godt kunne lide at male, og så fik vi egentlig en idé om, at vi skulle være en forening. Ja. Og vi fik jo så lavet nogle vedtægter og hvad der ellers hører til, og blev stiftet. Stiftet, ja, nemlig. Og nu, det her Montmartre, det er ikke første gang, I holder det. Ja. Det er efterhånden også lidt en tradition. Ja, det er det. Det er faktisk femte år, vi holder Middelfart Montmartre. Det var faktisk vores, ja, desværre nu afgået borgmester, der sagde, I skal da hedde Montmartre. Ja, og det har det heddet siden, og det er jo det er et ord, som folk husker efterhånden. Og, ja. Og de første år var vi oppe i Middelfartssalen på Kulturøen, og så de sidste to år har vi så været her i Sparkassen, for ligesom at komme lidt nærmere bymidten, og der er også et dejligt lys her, og Sparkassen har jo taget fantastisk imod os og giver os al den plads, vi har brug for. Man kan sige, at I er lidt mere centralt placeret. Ja, det er vi nemlig. Så. Og hvor mange møder op under, eller hvor mange af jeres medlemmer dukker op til det her? Jamen af aktive medlemmer er der 20, der deltager i at stå og enten at male eller arbejde med deres kunsthåndværk. Ja. Og jamen de resterende medlemmer, altså ja, der kommer der nogen og kigger, det gør der da. Det er jo en god måde at møde hinanden på, kan man sige. Det er det, og det tror jeg også, vores medlemmer nyder meget. Den der snak med hinanden og hen over billederne og kigger hinanden lidt over skulderen og hvad laver du? Og så der er også et socialt element i det her. Helt sikkert, helt sikkert. Og i år igen, der har I gang i sådan en slags fællesmaleri, men i år, der er det ligesom om, du har sat lidt krav i år, har jeg hørt. Ja, det har jeg faktisk, fordi det skal jo under hammeren i morgen kl. 13, hvor det går for højeste bud. Og vi har jo et tema, hele trekantsområdet har jo det tema, der hedder overgang. Ja. Og det har vi også taget til os, nemlig ved at være udøvende kunstner her i dag og i morgen får en firkant på, der hedder 20 gange et eller andet. Ja. Og så er ideen, at de skal lave et billede i den firkant. Men ikke nok med et billede. Det skal have en overgang til det næste, eller den, der så maler ved siden af det, skal gribe noget af det, der var i det sidste. Det, der ligger opad. Sådan, så det ikke bare bliver 20 forskellige billeder. Så det er måske derfor, at der var en, der var meget hurtig. Det er nemmest at starte i hvert fald. Jamen tit så er det jo svært at få nogen til at begynde, men det var jo lige... Det gik hurtigt i år. Ja, det var nemlig dejligt. Så er der taget hul på det. Du tog det alvorligt med at komme i gang med at starte. Det gjorde jeg godt nok. Så. Det er en barnevogn ind der. Hvordan bliver det her billede aktioneret væk, og hvad går pengene til? Går det til jeres forening? Ja, det gør den i hvert fald i første omgang. Så må vi jo se, hvad vi ellers skal finde på at bruge pengene til. Er det op på det nye torv, at det bliver fremvist, og så kan folk byde, eller hvordan fungerer det? Ja, nu kommer du faktisk med ind i... Det har jeg ikke fundet ud af endnu. Det var egentlig ideen, at det skulle under hammeren her. Ja. Hernede i morgen kl. 13. Men det er jo, i dag der er jo samlet rigtig mange op ved det her nytår. Ja, det bliver jo det er indvidet. Rigtigt, det er så. Rigtigt. Så, men jeg tror nok, vi holder fast i, at det skal være hernede. For det bliver ikke færdigt i dag. Vi har jo også nogle timer i morgen til at få det lavet. Jeg regner med, at jeg lige kan komme forbi i morgen, og så kan man jo se udviklingen. Ja. Så. Det er du velkommen til. Men for at komme tilbage til jeres forening, er den åben for alle, hvis man har en maleri eller en anden kunstform som hobby? Kan man så bare tage kontakt?
Jamen, det kan man da. Der er mulighed for enhver, og man skal bare bo enten i Middelfart eller Assens Kommune. Ja. Og ja, have interesse for kunst i det hele taget. Og vil være sammen med ligestillede. Er det også sådan, at jeres forening tager på ture? Man kunne forestille sig, nu er I alle sammen interesseret i kunst. Har I en fælles tur til udstillinger? Eller? Det har vi ikke brugt så meget, nej. Det har vi ikke. Nogle få gange har vi gjort det, men det er ikke det, vi har gjort så meget i. Men I har gang i julemandshuset hele sommeren jo. Det er et af de steder, hvor man kan se jeres medlemmer. Ja. Så er vi klar til en lille auktion. Jeg tror næsten alle har været her i løbet af de par dage, men ellers hvis der nu er en, der ikke ved det, så er det et fælles maleri, som i traditionen tro laver, hver gang at vi står og maler sammen. Den her gang er lavet lidt anderledes, for vi har fået et lille felt hver. Og samtidig så skulle felterne så hænge lidt sammen. Det kan man. Det må man komme op til den enkelte og overveje det, hvordan det ligger. Vi har ikke nogen mindste pris, men hvad starter vi med, formand? 50.000? Nå. 10 kroner. 10 kroner er budt. Jeg synes, aktionen var lidt langsom om at komme i gang, så jeg bød også et meget lille beløb, men det var nok til at få maleriet. Så til næste år, så skal jeg da også ned og byde.